Når I ser Beach, så tror jeg nok, at det er... når I ser Beach, så tror jeg nok, at det her, det er Gorilla Tag, men nej, det her, det er et mod game. Der er rigtig, rigtig nice. Jeg kan specielt selv anbefale det. Og alle glitchene er der på grund af, ja, dengang var det jo ikke opdaget. Og græsset, kan jeg ikke sige, den der er så græslyd. Som den plejer at sige. Græslyd, det lyder meget underligt. Bedste juke lige her. Så går det sådan her. Og bare så. Nej, hallo. Nej, hallo. Mor, skal jeg være herinde i 7 dage mere? Ja.